vildt svært. Yes, nu får de level. Nu tror jeg, vi vinder. Nå jo, den hedder jo IT. Nej, den hedder IT. Simshop. IT. Nu dør den. Ja. Menneskers måde at være i verden på er simpelthen limet sammen af vores evige tendens til at skabe mening i hvad som helst. Det er faktisk den vitale læringskraft overhovedet, at vi skaber sammenhæng mellem noget. Det er faktisk en af de rigtig gode argumenter for, at en række af de som om situationer, man kan have foran et tv, eller man kan have foran et spil, et computerspil sammen med nogen, faktisk er dybe læreprocesser. Selvom det ikke handler om nogen virkelighed, men man lærer selvfølgelig af det. Nej, ikke så, Marcus. Jeg kunne godt sådan, du... Nej, no. Tryk nej. Ja, og så tryk igen. Indtil jeg siger stop. Stop, og så hen. Vi er jo som personer meget forskellige, og det, der er udfordrende for den ene, er jo ikke udfordrende for den anden. Når man skal udfordre, så skal man i virkeligheden kende sine elever, eller sine studerende, eller sine børn. Og så er udfordringen jo at få stillet det spørgsmål, der gør, at barnet, eleven, den studerende, selv tager den udfordring op.